Jeg er glad for at mærke dig tilbage, Kasper. Fordi du har virkelig haft et par games, hvor du virkelig har været stille. Jeg har sådan tænkt, et par? At, den sidste måned har jeg spillet af røv, mand. Jeg har sådan tænkt, er det fordi han er ked af det, eller hvad sker der for manden? Altså, det jeg aner virkelig ikke, hvorfor. Altså, jeg kan godt mærke, at jeg ikke spiller hver dag mere. Ja, ja. Men så meget burde jeg fandme heller ikke blive dårligere på det. Åh. Oh. Nej. Ej, ikke så meget der. Du er kraftedeme skrald, du er. Ja, virkelig. Glæder mig også til at få en PlayStation 5, for jeg er ret sikker på, at det er derfor. Så du, altså, okay. Og så kigger du over på Mia nu, eller hvad? Ej, hun er jo hun er ikke i stuen nu. Ja. Sygt nok, du bare lavede det i stuen. Men det er derfor. Jeg synes, det er sygt, du har lavet det i stuen, Kasper. Hvad har jeg? Jeg synes, det er sygt, du har lavet det i stuen. Du er bare sådan, du er i sommerhus, bare sådan midt i stuen, så vælger du bare sådan at lave camp. Ja. Har du så også din egen monitor og... Protect the bomb. Ja, det har jeg da. Det er helt vildt. Tror jeg godt. Kom så. Så er der æderne inde i hjemme. Vi har mit skjold. Så er der jæger. Hold kæft, en idiot. Kasper? Vil du have et skjold her for Red, så du er mere beskyttet? Yeah. Sagde du ja? Ja. Okay, så får du det. Så sætter jeg også sådan en lille en, der siger bang bang, når de kommer op. Bomb located by Op4. De er gået ind nedenunder. Ja. Nedenunder? Ja, en Iana er gået ind. Yep. Eller hendes hologram er gået ind. Vindue, jeg tror, der kommer en switch-drone ind lige om lidt. Yep, der kommer en switch-drone ind nu. Nej, der kommer en mere. Jeg har taget den. Ja, jeg er færdig, mand. Stikker. Og der er en på både vindue og... Der er en til, Ronny. Lige på skjoldet, lige på skjoldet. Oh. Står lige op bag skjoldet. Jan er 20 liv eller sådan noget, 15 liv nedenunder. Ja, hun er på sydtrappen. Mens okay. Der. Jeg har en 90 cam. Kommer nok ud på 90 lige om lidt. Ja, jeg sidder bare og scanner på bulletproof. Jeg kan høre hende i hvert fald. Tættere her. Jo, du vil gerne rotere. Tror også, hun kommer her måske. Jeg har også. Altså... Hun er her. Hun er her. Study eller hvad? Ja, study. Okay. Der er ikke så meget liv, Kasper, hvis du... Nej. Det er lige meget. 30 liv er en drøm. Det havde hun selvfølgelig heller ikke, kan man sige. Selvfølgelig har hun da det. Det er det gode ved Mirror, det er, at den er købt der, når man har tæt. Det er bare... Jeg er begyndt at lære at styre den en lille smule mere. Så det er jo bare at trække ned af det, ikke? Ej, lidt til højre, så lidt til venstre. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg gør. Det sidder bare i hænderne. Ja, okay.
skriver jeg, holder fri og retur på min pen. Hvad hedder det så? Det hedder så tirsdag den hvad? Tirsdag den 5. Nej, men Philip. Kasper. I forhold til det der med ovn og så videre. Ja. Hvis I nogensinde får sådan et køkken, der er bestilt forkert, eller whatever det nu er, som du tænker, at du kan bruge, må du gerne sige til, hvis det er sådan et, der er, hvad skal man sige, bare skal smides ud, fordi kunden ikke kan bruge det alligevel. Ja. Hvis du kan købe det til billigere end... Du kan købe det til mange millioners kroners. Ja. Ekstra special price for you, my friend. Yes. Many millioners kroners. Hvor irriterende, de egentlig ikke har fået lavet det der med dronekamp. Ja. Jamen at det skulle at den kamper, hvor mange... Altså den tæller, hvor mange droner, der er blevet taget. Ja, det... Ja. Det skulle komme på et eller andet tidspunkt. Var det den? Jamen når du så sidder og spiller med randoms. Ja, ja. Han har været rimelig god med mig, han har meget gerne her. Det var en Rosa. Ja. Okay. Jeg har fået Ace ude foran, Philip, med diffuser. You have been spotted by Kunne du høre det derovre? Der er en til herude. Ramt. To herude. Ja, Rose skulle gerne være ramt. Ja, men hun har også ramt i knæet af mig. Ja. Nå, ja, men jeg fik lidt. Nå, men jeg har i hvert fald, hvis de går ind på laundry, så skal jeg nok råbe højt. Ja, Rose står i døren ind til laundry. Der er eller mine gigabel. Ja, ja. Der er ellers er der kun eller mine vest og det rum Kasper sidder i. Sydvest. Jeg fucker med hende i hvert fald. Ja. Det er totalt unødvendigt det der, Ronny. Der er absolut nul mennesker derude. Pantry. Ja. Ej, Ronny, come on. Er jeg en, der gider at redde ham der? Ja, okay. Ronny han var lige ved at være langsom. Jeg tager ham. Højre side derude, Ronny. Nej, du tager ham. Det var bag dig, bold. Det var Twitch. Station is deployed. Mag's dry. I er løbet. Så jeg kan høre dem herude omkring. Der er stadig en i pantry. Vi har en på min vest der. Og jeg har her, hvis der. Er du vest der? Ja, det er ligesom 3 år siden, jeg gjorde det. Han er død. Den ene operator standing. Ja, og så er der en tilbage derude. Jana. 15 seconds left. Diffuseren ligger her. De har den ikke. 10 seconds left. Men hun er derude. Goddamn. Hvem fanden er der løbet bag ved mig? Der er en eller anden, der løber bag ved mig. Ja, hun er gået ind. Hun har ikke diffuseren. Time limit expired. Og vi vender tilbage til orienteringen. Shit, det var broken. Det lød som om på, at jeg havde en bag ved mig. Det var der også for C-Mate for helvede. Så var det ham, jeg kunne høre. Det er derfor, jeg vendte mig. Husk nu, Ronny, ikke skyd teammates. Nej, men jeg kunne bare høre lige på... Ronny, du må ikke... Ronny, du må ikke skyde teammates, okay? Det gjorde jeg heller ikke. Ej, men du var lige ved at gøre vente om at skyde ham. Jeg var lige ved at vente mig om, og så se, hvad... Og så skyde de andre mig. Det er derfor, det er vigtigt at sige, at man kommer op bag på en. Det kan han jo sjovt nok ikke sige. Nej,
Men det, nej, nu talte jeg ligesom til os andre. Nogle gange har vi sagt bøh, så vi skudt hinanden. Secure the area. Keep the bombs protected. Det kan jeg kraftigt godt lave ret på. Jeg har heller ikke dræbt dem på folk. Jeg har heller ikke dræbt dem på folk. Nu med det her ser det virkelig ud, kan jeg høre. Det er noget lort. Kom ind, de rusher. Jeg har en LMIN i closet, by the way. Der er ikke noget af der. Ja, jeg har ham. Jeg er stadig derinde. Ja, tak. Slap af. Der er en mere, der er en mere derinde. Vindue. Ja. Vindue modsat. Hvad med red? Det er som red lige nu. Jeg sidder astronomy her. Jo, red. Deep. Ja, en muro. Spørg over på en. Mere. Astronomy? Ja, yeah, bottom astronomy. Han er der ikke. Exit op. Op 4, last op standing. Vi har en foran der. Kører ikke. Eller er det ham, der skyder? Det må det så næsten være. Men jeg synes ikke, der stod nogen deromme bag ved mig. Jeg var lige sådan, fuck man, jeg går virkelig ind foran en lige nu. Jeg havde blevet sur, hvis jeg stod deromme bag mig der. Det er helt sikkert. Ja, du bliver også pisse sur ingenting. Hold nu kæft, Philip. Vi åbner vel bare bar, gør vi ikke? Næ. Skal du kræfte mig ikke blande dig i? Næ. Okay. Det her det er en del mig og Philip, vi laver. Ja. Du er ikke inviteret. Så pis lige af. Hvad er jeg CD så? Det skal du sådan set ikke blande dig i. Du er ikke inviteret for helvede. Man skal være dansker for at være med til den plan. Ja. Jeg er sgu dansker. Gud, er du ej, du grønlænder. Jeg skulle også sige, det er fandme den største løgn. Altså prøv at jeg kan sige, at du får lollerne af. Jeg vil altså hellere have nogle lollerne af. Der er... Åh nej. Jeg ved godt, inbreed procenten er også høj på Grønland, men Lolland, det stikker jo heller ikke. Nå. Men jeg roer. Ej, det er Falster, der primært har det, faktisk. Nå, okay, hvad har Lolland så? Hjemløs. Vi avler de bedste klienter. Ah, nej, nej. Ej, det er kraftet med Grønland. Hjemløse. Ja. Det er bare det mest sørgelige folkefærd. Billet, prøv at. Altså, igloer, de smelter altså ikke om sommeren. Det har jeg fået at vide. The ice is melting at the pearls. Var der engang en meget, meget klog mand, der engang sagde. Han hører til at det hele foran dig, Ronny. Beskrev. Vil I sige Bally? Der er Marci på. Han tog den ikke. Ja. Men det var det. Insertion jeg ved ikke, hvorfor min ikke er blevet skudt. Jeg ved ikke, om det der lys, der gør det. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Nå, men ellers var sammen. Nu har de sendt mig lidt. Der skal være en, der helst gerne holder øje med soveværelsesvinduet i det, vi går i gang her. Ja, jeg skal lige op og kaste lastet, du. Ja, bare sådan, at de ikke roterer. Okay, jeg har ikke sat noget på. Seriøst? Ja. Der står en nede ved trappen. Gas? Jo, men... Jeg vil sige, der er ikke noget.
selvfølgelig... Der er selvfølgelig Capcans, men altså... Der er færdig en Capcans. Åh, oh, shit, Capcan er helt tæt her. Okay, Moshi render bare over nedenunder. Ind i rummet, eller hvad, Kasper? Ja. Ja. Sidder i hjørnet herovre for mig. Lysen står på den anden dør. Lysen løber 90, Lysen er løbet den. Jeg kan ikke se om, men han er jo 90. Jeg ved fandme ikke, hvor Moshi er. Moshi er nedenunder. Ja. Jeg fik Capcan. Ja, der han er løbet over. I for helvede, det er derfor, jeg skal bruge hjælp derovre til. En vault. Så tror jeg, I har en top red også. Legion kommer her nu. Top red. Ja. Nå, så kan han ikke fjerne en fucking lorte mosse. Kan han? Det ville være rigtig smart, hvis du kører ind og får fjernet noget af alt det trap, der sidder i dørene. Der er så en main stars. Der sidder der en bag barn på A. Altså, der er stadig nogen omkring vault. Der er omkring poolbord. Legion løber 90. Gør ham. Legion løb 90. Han er armed off the plant på side. Nej. Helvede, der er Capcans over lige. Ja, men fanden, hvor, han, I står inde i rummet, hvorfor fanden er ikke skudt? Der står en IQ der. Rolig, Jørgen. Down to one friendly. Ej, kraftedeme, der er for dumt, mand. Skudt i ryggen. Ikke alligevel. Ikke hvis han er hurtig. Nej, han rammer dårligt! Hvad ved med at være til gæsten? Capcans alle steder. Jeg mener, han stikker den. Nej, han går skrøj. Nej, han kan ikke nå den nu. Fan. Nej, det tror jeg ikke. Ronny, jeg sagde jo til dig, at du skulle tage dine Floris-droner og få smadret alt det, der er i dørene. Der står... Ja, jamen det gjorde... Jeg kører ind, og så tænker jeg, okay, så har jeg taget, hvad hedder det... Barbed wire og det andet. Og så, hvad hedder det, står der inde i rummet, står der en IQ. Ja, men hun tænker, står... Ronny, nu stopper jeg dig lige der. Folk går ikke ind på site midt i en gunfight, begynder at hive sin IQ-scanner frem for at finde fucking... hvad hedder det... Hvor han er været derovre. Det er lige meget, han er jo inde på site. Ronny, han er på site, skal han kigge væk fra der, hvor fjenden kan skyde ham, og så begynde at sidde og fjerne Capcans? Nej, men prøv at, altså... Jamen, jeg spørger dig! Så når der er, I går ind i et rum, så jeg står på